Juan. Hvad fanden er det, du siger? Jeg tror lige, jeg går på translate. Hej, jeg er en journalist fra Danmark. Ich har dit mein Aldinimak Valsabi. Ja. Ja. Ja, okay. Ja. Hej. Så. Er det her? Jeg var en journalist! Hold op, hvorfor siger du ikke det noget før? Nej, vi troede, det var en eller anden syg FBI-agent eller noget. Du kunne jo være, at det bare afslørede, hvor vi boede og sådan noget. Nej. Det kan godt være, I er lidt sygehoved, lidt meget sygehoved. Men må jeg ikke godt interviewe jer? Det ville være rigtig god at sige egentlig. Hvorfor tror du selv? Så blev vores tilholdssted bare afsløret, ligesom med Al-Qaida og de andre. Må jeg så i det mindste joine det der ting, som jeg ikke ved, ISIS eller et eller andet? Jeg ved ikke engang, hvad det hedder. Wallah, du må gerne blive her, men du skal huske at bede til Ali 5 gange om dagen. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. We're Airbnb. We're going to Line 2. Det er bare mega warmt. Så, silly lige der. Kan vi ikke bare gå ind der? Kom her. Ja. Jeg skal altså virkelig på toilettet. Hallo, vi kan låne et toilet lige her. Hvad ved du? Vi vil gerne låne et toilet. Vi skal virkelig skide. Hvorfor? Jeg vil bare på toilet. Okay, men så skal jeg altså også få det, inden vi kommer. Hey Hassan, kom til Bornholm i Rønne. Der er noget, du skal springe i luften. Hvor er det? Jeg tror, de skal hen til Bornholm. Skal lave en sommersvømme. Vi skal efter dem. Jeg siger straks til Jakob. Efter... Hvad på jorden? What is going on here? Jeg får ikke... Nej. Jeg vil hævne mig på dem. Jeg vil finde dem. Så skal jeg dræbe dem. Jeg gør det lige nu. Nu skal jeg bare op, og så må jeg få fat i ham. Så skal jeg lige så godt bare tage ham med hjem, så kan han komme i fængsel. Så kan jeg efterhøre ham og se, hvad han gør.
der var